Vi har boet i Aabybro i godt et halvt års tid nu. Vi er blevet taget rigtig godt imod her. Vi arbejder begge to i Aalborg, og det tager omkring en halv times tid at komme på arbejde. Så er der mange ting i byen, som vi benytter os af. Altså der er et godt butiksliv, der er mange faciliteter. Vores primære tid bliver selvfølgelig brugt på at være sammen med vores søn. Men ellers så bruger jeg jo gerne byens CrossFit Center 2-3 gange i løbet af ugen. Det er jo fedt at komme ned og få sved på panden og bare få brændt noget energi af, men det er jo også fedt at komme derned og møde folk fra byen og få skabt sig et netværk og være en del af det sociale dernede, som også fylder rigtig meget. Der er der plads til alle, uanset niveau og højde og drøjde. Det er jo dejligt, når man har et helt lille barn, at man både kan gå til sådan noget som babyrytmik og babysvømning og babysalmesang. Der er jo rig mulighed for at udfolde sig. Vi føler os jo rigtig heldige med det her hus, vi har fundet i Aabybro. Vi har fået et rigtig dejligt nybygget hus, hvor vi har en dejlig udsigt og masser af lys. Og 5-10 minutter, så er vi jo inde i midtbyen, hvor alle indkøbsmulighederne er. Og samtidig er vi også i et kvarter omgivet af skønne naboer, så vi føler, at vi har fået hele pakken.